Hej og velkommen til, Herlund Christensen fra cykelstart.dk. Vi er rykket ud i mørket for at give jer en demonstration af Sikons Zeta 1600R. Det er en, som navnet måske lidt antyder, en 1600 lumens LED-forlygte. Den har tre indstillinger. Her er den på mindst styrke. Så får den lige en tand mere. Og det er på maksimalt de her 1600 lumen. Som I kan se, en dejlig bred lyskegle her. Fin spredning. Og den har et rigtig, rigtig kraftigt lys, det vil sige, at du kan se ganske godt, hvad der sker ret langt foran dig. Også ganske langt kan den lyse, men det er sådan ikke det primære. Det primære det er det her gode, klare lys lige foran dig. Derfor er den perfekt som lygte på din hjelm til spotbelysning. Rigtig, rigtig fin lygte. Der kommer naturligvis en anmeldelse på cykelstart.dk. Tak fordi du så med. Hej.